Hvad er det allermest danske, du kan komme i tanke om? Lakridspiber eller fodboldlandsholdet måske? I 2016 der besluttede regeringen sig for, og det er altså dem, der sidder herinde på Christiansborg og styrer landet, at finde ud af, hvad de 10 mest danske værdier er. Mere end 2500 forslag blev indsendt, og dem kogte man så ned til 10 værdier, man mener er særligt danske. Det er værdier som tillid og hygge og kønsligestilling. Det vi gerne vil finde ud af, det er, om værdierne nu også er så unikke for Danmark, eller det er nogen, man faktisk har rundt i hele Europa. Og det vi har gjort er, at vi rejste til 3 forskellige europæiske lande. Det er Frankrig, Kroatien og Holland, for at finde ud af, hvad lokale elever mener om de her værdier. Er det nogen, de kan genkende i deres hjemlande? Derudover så vil du også møde en række forskere, som vil sætte fokus på værdierne i et akademisk perspektiv og se på det europæiske i værdierne og hvad EU's rolle er i relation til de her værdier. Tag med og bliv klogere på de 10 danske værdier. I Danmark må vi skrive næsten lige hvad vi vil i aviserne og deltage i den offentlige debat, som nogle gange bliver meget skarp. Det så man eksempelvis under Mohammed-krisen, hvor avisen Jyllandsposten offentliggjorde nogle tegninger af profeten Mohammed, hvilket forarvede nogle muslimer. Man ser det også, når danske komikere gør groft grin med både politikerne og kongehuset og institutioner, som man i udlandet ofte betragter som lidt hellige og nogen, man skal respektere. Lad os tage ud i Europa og finde ud af, hvordan de unge i Holland, Kroatien og Frankrig oplever ytringsfriheden i deres land, og om de føler, at de må sige lige hvad de vil. Sur le principe, on est censé pouvoir tout dire, mais après dans les faits, je pense pas qu'on puisse tout dire non plus. On n'a pas vraiment... Il y a des choses qu'on ne peut pas dire. Il y a des choses qu'on le pense fort, mais qu'on ne peut pas dire. Ja mislim da ne baš u Hrvatskoj, da je puno cenzure i da se ne može baš izaći sve što mi hoćemo i sve što mislimo, jer uvijek će biti te nekakve kritike sa strane i stalno će neko prigovarati nešto. Ja, ik denk het wel, maar er is wel een grens. Vooral op school is er wel echt een grens. Want dat begrijp ik ook wel. Want als jij iedereen hier zou laten zeggen en doen wat ze willen, dan heb je geen gezag meer als docent. Maar ik denk dat het ook vanuit jezelf komt. Tot hoe ver je gaat, zeg maar. In hoeverre jij zegt wat je echt vindt en denkt. Maar in principe hebben we wel gewoon vrijheid van meningsuiting. Et non mais c'est pas une question de liberté, je pense que après ça attaque aussi le respect de la personne en face. Donc au final, je considère qu'on est libre, il y a des choses juste qu'on doit garder pour nous et mais oui, je pense qu'on est libre. Enfin, je pense qu'on est quand même à un certain niveau libre. Enfin, dès qu'on a besoin de dire quelque chose, on peut aller le dire, mais sans ne plus avoir de respect envers la personne qui est en face. C'est juste ça. En fait, il faut avoir une certaine limite. Definitivno. To je jedna od zapravo ciljeva čovjeka. Mislim, treba tu slobodu malo ograničavati, ali... Être libre, c'est pouvoir dire ce que je veux, avoir mes propres idées sans qu'il y ait quelqu'un qui soit là à me les imposer. Moi, je veux avoir mes propres idées et pouvoir les exprimer dans une certaine limite. Kao bi to poput slobodne hoda gola putem. U tom smislu treba malo ograničavati drugi ljudi. Nou, we mogen geen andere mensen aanvallen, zeg maar. Kijk, je mag echt wel zeggen wat je zelf wil. Of als je iets van iets vindt. Maar je mag niet iets zeggen wat een ander kan beïnvloeden of een ander pijn kan doen, zeg maar. C'est avoir le choix. Voilà. C'est avoir le choix qu'on propose, que personne ne choisisse à ma place. C'est tout. C'est avoir le choix, la liberté. C'est beau ce que tu dis. Er zijn grenzen. Ja, het wordt niet altijd... Ik denk dat het ook binnen de grenzen niet altijd wordt geaccepteerd. Er zijn best wel veel mensen die het toch lastig vinden om andermans mening te horen of andermans mening te accepteren. Dus weet je, er is wel heel groot het begrip van, oh, je mag zeggen wat je wil, je mag doen wat je wil, maar toch is er wel veel spanning rondom het begrip vrijheid, denk ik. Ja bih rekla, ovisi na kojim mjestima si. Znači ovdje u školi ne možeš reći sve što želiš, jer ako rečeš, bit će posljedica. A ovisi ako si, na primjer, vanka sa prijateljima, sa nekim poznanikom, možeš slobodno reći šta hoćeš i niko ti ne brani. Je pense que, moi je dirais que surtout dans les médias, je pense qu'ils ont besoin de plus de liberté, je dirais. Parce que je trouve quand même qu'il y a il y a quand même un poids assez fort de l'État dans les médias.
ce qui laisse pas, ce qui laisse quand même, qui cadre assez les idées, on va dire. Dans les médias, ils vont pas pouvoir vraiment exprimer toujours leur opinion. Il y aura quand même forcément, je pense, toujours un petit grain de l'État, toujours quelque chose. Et donc il y aura toujours une certaine vision des événements qui va être donnée. Et en fait, on n'a pas accès à différentes visions. Alors que, donc, en gros, ça nous formate un peu notre idée. On peut pas vraiment se faire notre réelle idée puisqu'on a une idée qui nous est déjà donnée. Ja, er zijn mensen die een andere mening een beetje kunnen interpreteren als kritiek bijvoorbeeld. Ja. Dat ze zich dan aangevallen zouden voelen en dat ze daar heel erg op tegen ingaan zonder dat ze dat gewoon accepteren bijvoorbeeld. En daar is inderdaad wel nog een beetje een spanning achter. Ja. Svi su ovdje u Hrvatskoj su svi staromodni. Mi sad pokušamo uvesti kao mlađe generacije nekakve nove ideje, nešto što se širi tijekom cijelog svijeta, a oni ne mogu to dovesti do mozga i ne mogu shvatiti to kako mi zapravo odrastamo i kako je nama sada vrijeme, tako da ne razumiju. Ouais, moi je suis pas forcément d'accord parce que il y a pas mal de journaux qui sont plutôt basés droite, plutôt basés gauche, plutôt neutres, donc en soi à la limite si on veut vraiment avoir un avis si on veut avoir vraiment le vrai élément, il suffit seulement de lire les trois les trois catégories et là à ce moment-là on pourra se faire notre propre idée, je pense. Après ce que je veux dire c'est par exemple à la télé. Ouais, aussi. À la télé, quand tu regardes à la télé les 20h, quelle que soit la chaîne, ils te parlent des mêmes informations, ils t'en parlent de la même façon. No, mislim da nije baš moguće, a pogotovo ne u ovako školama i to se odmah dođe do roditelja, odmah, to je skandal odmah kad se nešto tako kaže, kad se izreče svoje mišljenje. Ik denk vooral de oudere leraren hebben er denk ik wat meer moeite, ik weet niet of dat echt zo is hoor, maar ik heb het idee dat de oudere leraren meer moeite mee hebben als een leerling wat directer is. Ja. Of als een leerling een sterkere mening hebt, dat merk ik zelf heel erg in ieder geval. En de jongere leraren zijn denk ik ook meer opgegroeid in een omgeving waar iedereen zijn mening geeft. Dus die kunnen er beter mee omgaan. Zavisi o situaciji, zavisi o okolini i prostoriji u kojoj se nalaziš. Definitivno. Žalosno je to što zapravo ljudi koji su nama nisu ništa u rodu i nismo toliko i poznali da znaju više o nama nego zapravo naši roditelji i to. Jer ne možemo mi njima sve govoriti šta govorimo drugim ljudima. Med hensyn til ytringsfrihed eller frihed til at ytre sig, så er det sådan, at det er jo noget, som egentlig i forfatningstraktaten man gerne vil have skrevet ind i EU's traktatgrundlag. Den blev så ikke vedtaget, så kom der i stedet for Lissabon-traktaten, men hvor der er en henvisning til den europæiske menneskerettighedskonvention, hvor der jo er bestemmelser om, at man har ytringsfrihed. Ytringsfrihed er jo ikke nødvendigvis sådan, at man så alligevel kan ytre sig om alt. En sikret ytringsfrihed i grundloven og i EU's traktatgrundlag betyder ikke, at man nødvendigvis gør det. Der er altid i alle samfund bestemte ting, man kan tale om, og der er også ting, det er meget svært at tale om. Og der er en forskel sandsynligvis mellem landene med hensyn til, hvad der er muligt at tale om, og hvad der er muligt at debattere, og det er også noget, der kan udvikle sig over tid. Altså her har vi jo i Danmark når det drejer sig om for eksempel indvandrerpolitik, efterhånden fået en sådan fri tone, måske også nogle gange for fri tone, hvor det bliver skældt ud, end det bliver saglig argumentation. Men omvendt har man jo i Sverige, i hvert fald har haft, jeg tror det er under ændring, har haft, at der er lagt låg på, at man ikke kan debattere de her. Det simpelthen blev sagt, også rent officielt, at det var ikke noget, man skulle tage op i valgkamper og den slags. Hvor man jo Danmark har i hvert fald fået efterhånden en forståelse om i alle partier, at det er et emne, man kan tage op på lige fod med byplanlægning og økonomisk politik og udkants Danmarks spørgsmål. Så debatterer man også spørgsmål om udlændingepolitik forholdsvis åbent, og som et område, hvor nogen kan have et synspunkt, og andre kan have et andet synspunkt. Det er ikke et område, der er løftet ud af den politiske diskurs, som man siger. Men så kan der være andre ting i Danmark, som man ikke kan debattere åbent og frit. Og sådan er det sandsynligvis i alle lande. Alle lande har deres blinde vinkler,
I Danmark har vi nogle blinde vinkler, og i andre lande har man andre blinde vinkler. Men vi skal ikke tro, at vi er uden blinde vinkler i Danmark, når det drejer sig om ytringsfrihed, selvom vi formelt har fået den garanteret, både i EU's reference til den europæiske menneskerettighedskonvention og i hele den danske grundlag for den danske stat, nemlig grundloven.